den største udfordring, det er, at vi har med et levende produkt eller levende råvarer at gøre. Så det, byggen er jo altid forskellige arter. Det, når man så tror, at man har lært byggen at kende, så kommer der en ny høst, og så skal den maltes på en anden måde. Så det er en evig udfordring, og det gør det jo også spændende at arbejde med. Jeg hedder Karen Mette Kjær Lassen, og jeg er administrerende direktør for Viking Malt her i Vordingborg i Ørslev. Ja, malt er spiret byg, så vi får byg ind fra nærområdet. Og vi ligger her i Sydsjælland, fordi det er her, man dyrker byg i høj grad. Så det er lokalt byg, vi får ind. Vi laver rigtig meget malt, så vi laver 120.000 tons malt om året. Og vi laver primært pilsermalt, som er sådan den standard gængse malt, man bruger i almindelige pilsner. Vores kunder er primært de store bryggerier, altså både i Danmark og i udlandet. Og vi har også kunder, som er mikrobryggerier. Det er jo den første trin i processen, vi laver her, men det er jo så hele grundlaget for at lave en god øl. Ja, jeg vil sige, når man lever i sådan en produktionsverden som det her er, så er der sjældent, at der er en dag, hvor man møder ind, og der ikke er en anden ny ting, som et eller andet nedbrud, der er sket, eller nogle kvalitetsmæssige udfordringer, eller et eller andet, som gør, at man troede, dagen skulle være sådan, men så blev det noget helt andet. Og det er også spændende. Man skal kunne være problemnoser, og så skal man kunne holde hovedet koldt, når det er, der brænder på.